Today we're going to talk about the secret aims of globalization, the final destination. Why is globalization being developed in this world? Why the international collaboration in globalization? But before we begin our study today, I'd like to invite you to kneel with me in prayer. Lad os åbne med at bede en bøn. Our Father in Kære heaven, himmelske once far, again we want to vi vil invite your gerne presence through bede the om, at agency du of er your Holy til stede med Spirit din hellige to ånd be with us as og we være nær open your hos word and os, study mens vi its læser dit ord principles. og studerer We realize principperne. that the Bible has very Vi ved, relevant at remarks Bibelen har to noget make meget concerning our own times, relevant at sige i especially vores as we're tid, nearing the end of the world. i det vi And nærmer we os pray jordens that you will afslutning. help us Vi understand beder om, what at the du vil Bible is hjælpe os til at saying forstå det, Bibelen siger, and og strengthen us styrke for os the til de difficulties and trials vanskeligheder as og well as prøvelser, the som glorious ligger principles that we will fremme. experience. In Det beder Jesus' vi om name I i Jesu pray. navn. Amen. Amen. Lad os Let's review a little bit about prøve what the at se globalists lidt på, hvad globalisterne, hvad de er bekymrede for. Byerne for eksempel, de er vigtige for globalisterne, fordi byerne, de er gode til at have mange mennesker samlet, og at man kan kontrollere dem. Et fælles sprog er vigtigt for globalisterne, fordi det hjælper dem med at nå frem til deres mål meget hurtigt. De behøver ikke at være bekymrede om, hvordan skal vi nu få oversat det her eller til fremmede kulturer. Så man forsøger i dag at udviske de kulturelle forskelle. Og man blander faktisk også kulturerne sammen igennem, at der er folkevandringer, og folk flytter mere frem og tilbage. Og væksten i byer og lande, hvor der er mange kulturer, der oplever man meget vækst. Så man arbejder faktisk på at udvikle det her fælles sprog og blande kulturerne, så det ligesom man har nogle få grundlæggende ting. Globalisterne, de er også meget opsatte på at sikre sig og sikkerhed i det hele taget. Og de er nødt til ligesom at have sikre sig, at de kan give befolkningerne følelsen af sikkerhed, så de synes, at de har nogle gode ledere. Så er de opsat på, eller optaget af miljøet og klimaet, og man vil ligesom gerne have frembragt en form for global fællesskab og krig for eksempel, det er jo noget, som alle bekymrer sig om på verdensplan. Men globalister, de elsker faktisk krig, fordi det giver dem mulighed for at kontrollere, og det giver dem mulighed for at styrke følelsen af orden. Når nu der er kaos, så kan de af de her krige, som kommer, af det kaos, der kommer af krigen. De vil gerne kontrollere uddannelse, fordi uddannelse, det er simpelthen et nøglepunkt til de fremtidige generationer inden for globalisering. Så man skaber ligesom sådan en fælles agenda eller et fælles uddannelsesprogram, som skal gælde hele verden rundt. Nummer 7, man vil gerne kontrollere mad, altså fødevareressourcerne. Og der er samarbejde mellem store fødevarefirmaer som Monsanto og andre, som også kontrollerer og har kontrol på fødevaremarkedet. Og de vil, som punkt nummer 8, så vil de ikke begrænses på nogen måde. De vil have mulighed for at nå deres mål. Og de bruger alle ressourcer, de har til rådighed, for at kunne beskytte den her frihed til at bevæge sig, som de vil. Og det gør de faktisk ved at begrænse friheden hos almindelige borgere. Og så er der endnu en ting, som globalister gerne vil kontrollere. Der er endnu en ting, som er den sidste og ligesom barriere for, at de kan nå det, de vil. Og de vil egentlig gerne kontrollere folks hjerte og folks sind. Når nu vi kommer til Daniels erfaring i Babylon, så kan vi se det, når vi nu kigger på Daniel kapitel 3. Daniel kapitel 1
handlede om den krise, som Daniel stod overfor, da han kom til Babylon. Den handlede om hans livsstil. Livsstilen er meget vigtig i de sidste dage, og vi er nødt til at forstå, at livsstil kommer til at spille en stor rolle med hensyn til, om vi har succes, eller vi fejler i forhold til de udfordringer, vi står overfor. Daniels krise var et resultat af eller blev løst via diplomatisk, via diplomati, fordi han gik til hofchefen, og Daniel og hans 3 venner, de havde en særskilt livsstil, og de ville ikke tillade, at noget gjorde dem uren. Så Daniel og hans 3 venner, de var faktisk 10 gange klogere og havde 10 gange mere indsigt, end de andre kaldæer havde, som var ved Nebukadnezars hof. Så det var det, vi fandt i Daniel kapitel 1. Daniel kapitel 2, det var en anden krise. Det var Daniel, der stod overfor en dødstrussel. Og det var fordi, at kaldæerne, de kunne ikke fortælle Nebukadnezar, hvad det var, han havde drømt. Og derfor kunne han ikke stole på dem. Daniel, han var så ikke en del af dem, men til syvende og sidst, så var han også omfattet af den her straf, de fik. Men igen, så benyttede han altså diplomatiets vej, og så oprigtig bøn. Med oprigtig bøn, så bønfaldt han Gud sammen med sine 3 venner. Så bønfaldt de Gud om at give Daniel en klar forståelse af, hvad det var, som Nebukadnezar havde drømt. Og Gud besvarede hans bøn, og Daniel kom ind til kongen og fortalte kongen, hvad drømmen var, og kongen belønnede ham med at faktisk at ophøje Daniel. Så nu kunne vi se, at Gud han tog Daniel, hans trofaste tjener, og lod ham komme helt til tops. Han blev den profetiske stemme i Babylon. Og Guds folk havde brug for en profetisk, eller har brug for en profetisk stemme i den sidste tid, i endetiden. Og vi er nødt til at forstå det her, fordi Gud ønsker at bruge os i de sidste dage til at fremholde de her profetiske principper for verden. Og det gælder også de principper, som Daniel levede efter. I Daniel kapitel 2 handlede om den profetiske stemme. Så kommer vi til Daniel kapitel 3, og det viser faktisk, hvad målet med globalisering er. Nebukadnezar, han havde globaliseret verden, og nu koncentrerede han så magten i Babylon. Og det var hovedsædet for hans regering. Det var stedet, hvor at det ultimative mål for globalisering ligesom udspillede sig. I Daniel kapitel 3, så begynder det med disse vers. Vers 1, der står, kongen Nebukadnezar lod fremstille en billedstøtte af guld. Og det var altså den her billedstøtte, ligesom den billedstøtte, han havde set i drømmen. Der står, den var 60 alen høj og 6 alen bred. Han opstillede den i Duradalen i provinsen Babylon. Så Nebukadnezar, han var fast besluttet på, at den her billedstøtte, som han havde set i Daniel kapitel 2, som bestod af mange forskellige metaller, guld, sølv, bronze, jern og alt sammen, alle de her var meget vigtigt. Perhaps we ought to just take a break there for a second. Daniel chapter 2 is about an image that Daniel kapitel 2 handler om en billedstøtte, som bliver beskrevet som, at den består af forskellige metaller, guld, sølv, bronze og jern. Og så til sidst jern og ler. Og det repræsenterer et rige, som så ligesom afløser det næste, og det taler om de forskellige karakteristika. Men Nebukadnezar, han var ikke helt enig med Gud. Han mente, han var klogere end Gud. Så i Daniel kapitel 3, der ville han gerne vise Gud, hvordan det hele skulle være. Og derfor så i 3. kapitel her, der opstiller han så den her guldstøtte.
Og Nebukadnesar havde ønsket at opstille det her guldbillede her, sådan så at alle nationer i hele verden, den nye globaliserede verden, kunne få en global religion. Lige præcis i forhold til, eller efter det her billedstøtte her. Den her billedstøtte repræsenterer den nye verdensordens religion. Og alle skulle være der. Hver eneste leder, hver eneste hersker, hver eneste afsnit af samfundet skulle være repræsenteret der ved tilbedelsen af det billede. Og det er et profetisk billede, fordi her i de sidste dage, så går globaliseringen lige præcis den vej også. Vi er på vej direkte imod den ultimative form for tilbedelse. Hvis vi husker i Åbenbaringen 13, der har vi flere referencer til tilbedelse i de sidste dage. Men lad os prøve at se på vers 2 i kapitel 3, Daniel kapitel 3. Der står, at så samlede satraperne, fyrsterne, statholderne, rådgiverne, skatmestrene, dommerne, politimestrene og alle provinsens embedsmænd til indvielsen af den billedstøttede kong Nebukadnesar havde opstillet. Lad os prøve at se på, hvem de her mennesker er. Lad os prøve at tage dem en efter en. Bare for et øjeblik her. Prinserne. Det er dem, der arbejder bag ved scenen. De er ikke ude i frontlinjen i det politiske skuespil, der foregår. Det er ligesom de hemmelige selskaber i baggrunden. Og dem er der rigtig mange af, når vi taler om Bilderbergerne og mange af de andre sammenslutninger, der er af hemmelige organisationer. De arbejder mod det fælles mål, og Gud tillader dem at gøre det til et vist punkt. Prinserne er dem, der arbejder bag ved scenen. Lad os prøve at se, hvem der ellers kommer der. Så har vi fyrsterne. Vi har for eksempel den amerikanske præsident, han er også fyrste. Vi har de forskellige premierminister rundt omkring i verden. Og det er klart, at hver eneste nation har forskellige ledere, så man kommer længere og længere ned i rækkerne. Men hver eneste statholder skulle være også ved det her, ved tilbedelsen af det her store billedstøtten. Og det er interessant at se, at statholderne kommer ikke til at sikre dig, at du kan tilbede sådan, som du vil. De kommer til at være til stede der, hvor der er en fælles religion. Så har vi så The military is going to support the new world order religion. Så har vi så kaptajnerne. De arbejder i militæret. Og vi lærer senere hen i kapitlet, at de er medvirkende til at sørge for, at den nye verdensreligion den bliver indført. Og så har vi så dommerne, eller rådgiverne. Hvem repræsenterer de så? Det er retssystemet. Det er dem, der skal konstruere reglerne for den nye verdensorden her de sidste tider. Sådan så, at domstolene kommer til at støtte den nye verdensorden. De kommer ikke til at forsvare din religiøse frihed. De vil underminere den. Og til sidst, så vil de sætte det hele til side. Og hvis du er trofast mod Gud, og du kun tilbeder Jesus og ikke den nye verdensordens religion, så vil du også komme ind i deres søgefelt, og så vil de straffe dig, ligesom der skete med Daniels 3 venner, hvor de også blev straffet her på Duresletten. Så har vi så skatmesterne. Det er så bankmændene, og de store selskaber, som kontrollerer verdensøkonomi. Og de ser ud til at blive større og større og større hele tiden. Det er helt fantastisk, hvordan globaliseringen bare centraliserer magten i hænderne på færre og færre politiske ledere, og den centraliserer også den økonomiske magt i hænderne på færre og færre mennesker. Globaliseringen leder direkte hen mod en global tilbedelse og en global økonomisk måde
at sanktionere de mennesker, som er loyale over for Gud. Og det kan vi så også se i Åbenbaringsbogen kapitel 13 og vers 16 og 17, hvor der taler om, at man ikke kan købe eller sælge noget. Og det vil så indefryse de midler hos hver eneste, som nægter at gå med på de globale love, der bliver sat ind. Så har vi så rådgiverne, som vi talte om. Det er dem, der skal lave lovene, og gennem parlamentet og andre kanaler, så er det dem, der skal lave lovene, og som vil også lave de sidste tilbedelseslove, religiøse love, som vil blive påduttet resten af verdens nationer. Så er der så politimestrene, og de er meget involveret i den nye verdensorden, for de skal arrestere dem, som ikke går med på de love, som er etableret i de forskellige lande. Så vi ser på nogle omstændigheder her, hvor hver eneste stor sektor i vores samfund er involveret i at støtte den nye verdensorden. Og det er meget, meget vigtigt, fordi Bibelen giver os sådan nogle fantastiske detaljer lige her. Og jeg tror på, at vi er nødt til at se det her som profetisk udtryk. Fordi de sidste dage, så er det de samme principper, der bliver udspillet lige foran øjnene på os. Nu her, hvor den nye verdensorden og globaliseringen er ved at blive styrket mere og mere stærk under de nuværende ledere. Ja, Bibelen er relevant. Bibelen giver os et helt klart, knivskarpt forståelse af den tid, vi lever i. Og for øvrigt, så er der også en sektor mere, en gruppe mere, som vi skal forstå. Og det er vers 4. Der står der: Der råbte herolden med høj røst: Til jer lyder befalingen, I folk, stammer og tungemål. Så står der i vers 5, at de skulle bøje hver eneste knæ, når de hørte musikken og tilbede billedet. Men hvad er en herold? Det er medierne. Det er nyhedsmedierne. De har til opgave at proklamere den nye verdensordens agenda. Og vi kan undre os over, hvorfor medierne er så kontrolleret, men det er simpelthen, fordi den globaliseringsprocessen har kontrol med medierne. Så de sender kun det ud, som de vil have, medierne skal sige. Og derfor er medierne kontrolleret. Der er ingen overraskelse i det. At herolden er medierne, at de vil give os et klart billede og en klar forståelse af, hvad det er, vi skal gøre for at underkaste os den nye verdensordens religion. Så medierne er også involveret. Og lad os også lægge mærke til, at vi har en politiske kraft, den økonomiske, den retslige, den lovmæssige, den militære magt inden for globaliseringen. Og selvfølgelig også kommunikationssystemet. Det er alt det, som Nebuchadnezzar gjorde for at danne sin egen nye verdensorden på Babylons tid. Han samlede alle disse sektorer sammen og formede dem ind til en ny verdensorden. Altså en enhed. Det var så Babylon i gamle dage, i oldtiden. Det åndelige Babylon er det, vi har i vores moderne tider. Det er præcis det samme. Det gamle Babylon gjorde tingene på den og den måde, men moderne Babylon, den moderne globaliseringsproces, gør præcis det samme i vores moderne tid med på den moderne måde, men for åndelige årsager. Ja, der er bogstavelige ting, der foregår. Globalisering er meget virkelig. For 30 år siden, hvis man talte om globalisering, så ville man være sat ud på et sidespor i forhold til samfundet, som om du var vanvittig. Men ikke mere. I dag, så er globalisering helt i centrum. Vi kan ikke undgå det. Det er overalt, hvor vi vender os. Specielt hvis vi ser i alt, hvad der foregår. Og specielt her i Europa, der er lige midt i centrum af det, på grund af den europæiske union. Det er en udvikling, der foregår her i globaliseringen. Men jeg vil også gerne have, at I skal lægge mærke til nogle andre ting i den her historie, som vi skal læse. Og så kommer vi til at sætte det i kontekst til den tid, vi lever i. Lad os lægge mærke til i vers 6, der står der:
at der var en straf for alle, der ikke ville tilbede billedstøtten. Og der står, enhver, der ikke kaster sig ned og tilbeder, skal straks kastes i ovnen med flammende ild. De vil altså blive brændt levende. Enhver, der ikke tilbeder efter, som der er lavet lov til, at man skal gøre, vil blive brændt levende. Prøv lige at forestille jer det. I middelalderen, hvor den romerske katolske kirke, de brugte også den her taktik. De kaldte det en eller en erklæring, en troshandling. Og nu kan vi se her i vores moderne tider, at ISIS gør præcis det samme. Vi ser mennesker, der bliver brændt i buer. Og det er noget, som kommer til at ske igen her i de sidste tider, i forhold til, hvad skriften siger. Det her er rent profetisk, og derfor kan vi også forvente at se det, og som vi også har lige sagt, så ser vi det også nu. Jeg vil også gerne have, at I skal lægge mærke til, at i vers 8, vers 7 står der, at de skulle bøje sig ned og tilbede, og i vers 8 så står der trådte nogle kaldæiske mænd frem med anklager mod jøderne. Altså tæt ved, de kom til kongen. De anklagede jøderne. Det sagde til kongen Nebukadnesar, kongen lever evigt. Og i vers 10 står der, du har udstedt den befaling, konge, at enhver, der hører lyden af horn, fløjte, sitar, harpe, salter, sækkepibe og alle andre instrumenter, skal kaste sig ned og tilbede guldstøtten. Og enhver, der ikke kaster sig ned og tilbeder, skal kastes i ovnen med flammende ild. De mindede altså kongen om hans egen lovgivning her. Og det eneste, han kunne gøre, det var at give dem ret, at han havde lavet den her lov. Men det, der var i det, var, at de ville til at anklage Shadrach, Meshach og Abednego. De ville anklage de her sabbatsholdere, og det var det, de var. De var 7. dags sabbatsholdere. De blev anklaget af kaldæerne. De blev anklaget af babylonerne. Og kære venner, verdslige ledere, som ikke kan lide sabbatsholdere, vil også komme til at anklage dem, der holder sabbaten her i de sidste tider, under den sidste endelige globaliseringslov omkring tilbedelse. Og vi kan forvente, at de, som nægter at adlyde landets love, og som vil holde sig til Guds love, at de vil også få straf. Ikke kun med økonomiske sanktioner, men også i forhold til, at de kan miste deres eget liv. Det er det her, de vers siger. Og nu går vi så til vers 12. Der står der, nu er der nogle jødiske mænd, som du har sat til at styre provinsen Babylon. Shadrach, Meshach og Abednego. Disse mænd retter sig ikke efter dig, konge. Din Gud dyrker de ikke, og den guldstøtte, du har opstillet, tilbeder de ikke. Med andre ord, det var ikke særlig klogt af dig at sætte de her mænd i lederstillinger, fordi de gør oprør mod din love. De vil ikke opretholde babylonske principper. Uanset hvad de får at vide, hvad de skal gøre, så gør de bare det, de har lyst til selv. Du kan ikke stole på dem. Kan I forestille jer at være anklaget for en verdensleder på den her måde? Det var det, der skete med Shadrach, Meshach og Abednego. Og mit gæt er, at i de sidste tider, der er der flere Guds trofaste folk, som også vil komme til at erfare det lige præcis den samme ting. Vers 13. Da befalede Nebukadnesar i vrede og harme, at man skulle hente Shadrach, Meshach og Abednego. Disse mænd blev så ført frem for kongen. De var rent faktisk arresteret, de her mennesker. Politiet kom hen og arresterede dem, kan man sige. De var nødt til at fange dem og bringe dem til kongen. Og kong Nebukadnesar tog så og udspurgte dem. Og jeg vil gerne have, at vi lige lægger mærke til, hvad det er, kongen siger. I vers 14 står der, Nebukadnesar spurgte dem, Shadrach, Meshach og Abednego, er det sandt, at I ikke dyrker min Gud, og ikke tilbeder den guldstøtte, jeg har opstillet? Det her var så de beskyldninger, som blev lagt foran dem af Nebukadnesar.
mod Shadrach, Meshach og Abednego, at de ikke anerkendte kongen i vers 12. De respekterede ham ikke. De respekterede ikke de love, som nationen havde, og den nationale autoritet. De tjente ikke de babylonske guder. Kære venner, i de sidste tider her, der vil Guds folk blive anklaget for ikke at respektere national lov. De vil blive anklaget for ikke at tjene den globale religionsgud, som ved lov bliver den religion, som alle skal følge. De vil ikke adlyde den lov, og de vil nægte at bøje sig ned, ligesom Daniels venner heller ikke vil bøje sig ned. Jeg vil gerne have, at I lægger mærke til også, at der står her i vers 15, at Nebukadnesar faktisk havde medlidenhed med dem, og han havde lyst til at give dem en chance mere. Det kunne være, at de ikke helt havde forstået, at når musikken spillede, at det så var tid til, at de skulle bøje sig ned og tilbede billedstøtten. Og nu vi så snakker om musik, bare lige kort øjeblik, så vil jeg gerne lige pointere, at globaliseringen også bruger musik. Der er en verdensomspændende, et fænomen af populær musik, og jeg bruger ikke bare kun den term for at beskrive en form for musikgenre. Jeg taler om alt slags populær musik generelt. Populær musik, uanset om det er religiøst eller verdsligt, har det med at samle alle mennesker fra forskellige nationer, at de samler dem. Og det, at de lytter til den samme kunstner, uanset om de synger eller spiller, hvad de gør, det drager dem sammen. Det er en global måde at forene mennesker gennem en fælles kultur og at det, at musikken, at uanset hvilken slags musik det er, at det kan samle mennesker fra alle nationer. Og derfor siger Nebukadnesar så, hvis I vil kaste jer ned og tilbede den billedstøtte, jeg har lavet fremstille, når I hører lyden af horn, så er alt godt, men hvis ikke I vil tilbede, vil I straks blive kastet i ovnen med flammende ild. Hvem er den Gud, der så kan redde jer ud af min magt? I er under min kontrol. Det er faktisk det, som Nebukadnesar siger. Det må ikke tage fejl af. Og jeg vil henrette jer, hvis ikke I adlyder mig. Og ikke engang Gud kan sørge for at frigive jer. Det er ret arrogant, er det ikke det? Nebukadnesar var jo ikke klar over, hvad det var, han sagde. Og at Gud rent faktisk blev nødt til at gribe ind i forhold til de ord, som Nebukadnesar sagde. Og Nebukadnesar var så helt tydeligvis ikke nogen profet. Vers 16. De her 3 hebraiske mænd havde ikke behov for at finde på et gennemarbejdet svar. Det, der var i det, det var, at det her svar, de giver, det er en del af deres karakter. Deres loyalitet mod Gud var en del af deres væsen. Det var en del af deres DNA. En del af den, som de var. De kunne ikke bare ændre sig, fordi kongen sagde noget. De var loyale mod Gud på grund af deres erfaring med Gud. Gud havde været god mod dem hele vejen igennem, og han havde givet deres kollega Daniel evnen til at kunne være den profetiske stemme i Babylon. Og hvordan kunne de så opgive deres erfaring med deres Gud, som havde beskyttet dem hele vejen igennem, og givet dem succes indtil nu? Så da de fornemmede, at Gud havde sat dem i den her situation, i den tid, som de var i der. Lad os prøve at tænke over det. Tror du, at Gud ville have tilladt Nebukadnesar at sætte de her omstændigheder til rette, således at Guds folk ville komme til at blive bemærket, ikke kun af kongen, men i forhold til alle de andre, der var der? Ser I, Gud var i gang med at udvide Daniel og hans 3 venners indflydelse. Og gennem den frelse, som Gud gav dem igennem den her ildovn, så lærer vi, at Gud, han er en Gud, som man ikke kan løbe om hjørner med. Gud er en nådig Gud, og som har mægtig magt og mægtig kærlighed mod sit folk. Og han vil gøre alt, hvad der skal til. Han vil gøre præcis, hvad der skal til for at frelse dem, hvis at det er i hans sags bedste interesse.
Og den nye globalisering kommer der ikke til at være anderledes. Der vil det samme princip blive manifesteret, at Guds folk bliver nødt til at skulle træffe de samme beslutninger. De vil have de præcis samme situationer, hvor de står foran dommer og lovgivere og konger, og de er nødt til at skulle give deres vidnesbyrd. Og i nogle tilfælde er de også nødt til at skulle lade deres, være villige til at dø for det. Men de her 3 hebraiske mænd havde taget en beslutning. De vidste, hvad de skulle sige til kongen. Og de havde ikke behov for at skulle finde på et politisk korrekt svar, som sådan ville gøre kongen mild og ikke gøre ham vred, og finde på et kompromis, sådan så at de ikke havde behøvet at dø. Eller se, Nebukadneser troede faktisk, at deres liv betød mere end deres loyalitet mod Gud. Han regnede med, at ved at tro den på livet, så ville de vende sig at være loyale mod kongen. Men kære venner, dem, der er loyale over for Gud, de vil aldrig nogensinde sætte deres loyalitet mod Gud mindre end noget som helst andet. Og det er meget, meget vigtigt i forhold til den sidste generation, at de sætter Gud først og den loyalitet mod ham. Specielt også i forhold til åbenbaringen kapitel 13, som vi talte om i tidligere præsentationer. Men nu så var Shadrach, Meshach og Abednego, de svarede ham, O Nebukadneser, i vers 16, vi behøver ikke at svare dig. Det betyder ikke, at de ikke havde lyst til at svare, men at de var ligeglade. Det betød bare, at de ikke behøvede at konstruere et eller andet helt specielt svar for at give ham. De sagde, vi behøver ikke at svare dig. Vi ved præcis, hvad det er, vi skal svare dig. Vi forstår det her helt fuldt. Og vi vil gerne fortælle dig, hvor vi står. Vi behøver ikke flere chancer. Kommer det dertil i vers 17, så kan vores Gud, som vi dyrker, redde os. Han kan redde os ud af ovnen med flammende ild og ud af din magt, konge. Det er en udtalelse omkring deres tillid til Gud. Jeg elsker den udtalelse. Det giver mig en oplevelse af, at Gud er meget mere vigtig for dem end noget som helst andet. Og kære venner, hvis Gud er vigtigere for dig end noget som helst andet, så vil du også have Guds kraft i dig til at sige den slags ord til dem, som anklager dig, og dem, som giver dig problemer, og dem, der ønsker at ødelægge dig og gøre dig ondt, og på en eller anden måde få dig til at miste din tro. Vers 17. Undskyld, vers 18. Og de næste 3 ord, det er måske de allervigtigste ord i hele den her historie. Det fortæller jer, hvilken slags mænd de her 3 judæer var. De sagde, og selvom han ikke gør det, hvis Gud ikke redder os fra ildovnen, hvis han vælger ikke at gøre det, så skal du vide, konge, at vi vil ikke dyrke din Gud, og vi vil ikke tilbede den guldstøtte, du har opstillet. Så de gjorde det meget klart. De behøvede ikke at bekymre sig særlig meget omkring deres liv. Det var helt op til Gud. Gud kunne have sagtens valgt, at de skulle være martyrer, og de var ikke bekymrede for det. Og der vil også være martyrer til sidst. Så vi skal ikke tro, at der kun vil være nogen, der overlever. På en eller anden måde, så tror vi, at vi vil bare blive hævet væk fra alt, hvad der er modstand. Men det er ikke det, Bibelen underviser os i. Bibelen siger helt tydeligt, at igennem den her profetiske historie, at i de sidste dage vil der være dem, som vil lide. De vil ikke blive revet væk fra trængsel og problemer. Gud har ikke indsigt. Gud ønsker ikke Gud ønsker at afsløre eller vise, hvem hans søn er igennem den erfaring. Gud har behov for at vise
Guds kraft igennem de her mennesker. Så det er ikke noget, som skal undgås. Gud ønsker, at hans folk skal demonstrere hans karakter. Om det så kræver, at han kaster dem ind i ildoven. Nå, men den her globale leder, han blev meget vred. Det læser vi om i vers 19. Der står Nebukadnesar-kongen. Han blev opfyldt af vrede mod Shadrach, Meshach og Abednego, og hans ansigt blev ganske fortrukket. Det var som om, han havde dæmoner i sig. Onde dæmoner, som overtog ham. Og hans øjne var lynet med vrede mod de her mænd. Hvordan vågede de at gå imod hans dekret? Og derfor befalede han, at ovnen skulle ophedes 7 gange så meget som sædvanligt. Det er altså en meget, meget varm ovn. Den er så varm, at den vil dræbe enhver, der kommer i nærheden af den. Den er så varm, at der ikke er nogen chance for, at mennesker kunne overleve det. 7 gange varmere end normalt. Normalt var slemt nok, men 7 gange varmere. Det er altså helt perfekt varme, hvis man kan sige det sådan. Den er komplet. Det kan ikke blive varmere. Der var ikke nogen mulighed for at flygte. Vers 20. Læg mærke til det, der står her. Og han gav befaling til nogle stærke mænd i hæren, de mest mægtige mænd i hæren, om at de skulle binde Shadrach, Meshach og Abednego og kaste dem ind i den brændende ild. De allermægtigste og stærkeste mænd i hæren. Det fortæller os her, at militæret vil blive brugt for at forfølge Guds folk, og også for at skulle udføre straffen fra regeringen mod dem. Er det ikke interessant? Militæret får en rolle at spille i det her, i den her internationale og globale krise. Jeg vil gerne have, at I lige tænker over det et øjeblik. Det er en global ting, det her. Der vil være et globalt militær, som vil komme frem her i de sidste dage. Måske under FN. De har jo allerede et militær, og måske er det FN's militær, som vil udføre de straffedomme, der skal gøres mod, eller den straf, der skal udføre mod Guds folk, i forhold til søndagsloven, der bliver implementeret. Men hvordan kan det være, at søndag kommer til at blive det centrale punkt her i forhold til religionen til sidst? At det skal være via lov, at det skal gøres, at der skal laves love. Søndag er den eneste dag, som er en organisation eller en blanding mellem civil og religiøs magt, og det er det, der skal gennemtvinge søndagsholdelse for alle. Men det er ikke nødvendigvis, at de love, der skal sørge for, at de her søndagslove kommer frem, men Rom lægger doktrinerne frem i forhold til grundlaget for søndagsloven. Og alle de ting, som paven kommer frem med, handler altid om, at tilbedelsen af søndagen er vigtig i forhold til tilbedelsen. Specielt også den her, der kommer frem omkring klimaforandringer, som ikke kun var skrevet til romerske katolske kristne, men til alle. At søndag var hjertet i den globale religion, fordi Rom vil i sidste ende være herskeren og i forhold til den globale religion og globalisering. Og det er vigtigt at forstå, fordi Rom er allerede ved at stille sig selv i stilling til at kunne være herre her i den, være en hersker i den nye verdensorden. Vi kan se i åbenbaringen 17, at det vil være en form for dronning i den her globalisering. Så det er Roms tilbedelse, der vil blive
fremsat til resten af verden. Og det her, at søndagstilbedelse kommer fra. Og det er rent faktisk ikke en protestantisk ting. Eller heller ikke noget for kristne generelt. Og det er der mange, der ikke forstår i forhold til historien. Rom er den, der i stand satte søndagshelligholdelse. Det er Rom med det Vatikanet, der har rent historisk har lavet de her tilbedelseslove og har indført dem for alle andre. Lige nu har vi religiøs frihed, men Rom planlægger og igen at skulle indføre søndagshelligholdelse. Og Rom har rigtig mange udtalelser og kommer ind i mange aspekter omkring de her ting. Og der er rigtig mange mennesker, som ikke vil have Roms religion, og der er også rigtig mange, som ikke vil have kristendom heller. Men alligevel så arbejder Rom på at kunne introducere og ligesom underlægge andre den her religion. Så det skal vi have i tankerne, at når vi kommer til syvende og sidst, så var de love, som Nebukadnesar forsøgte at udføre dengang, det vil være et eksempel for, hvad der kommer til at ske i de sidste tider. Militæret eller soldaterne, de kastede jo så de her mænd ind i ilden, som vi kan se i vers 20. Og så står der, så blev mændene bundet og iført deres kapper, bukser, huer og andet tøj, og de blev kastet i ovnen med flammende ild. Og de blev kastet derind, lige præcis i midten, hvor det var allervarmest. Og prøv at læg mærke til, hvad der skete med dem, der smed dem i. Fordi kongens ordre var streng, og ovnen så stærkt ophævet, blev de mænd, der løftede Shadrach, Meshach og Abednego op, dræbt af flammerne fra ilden. Og det er ret utroligt. Det var meget varmt. Og det var ikke en ild eller en ovn, man havde lyst til at komme i nærheden af. Med mindre man er et med Jesus Kristus, fordi så kan man godt sætte pris på, hvad der skete, da Nebukadnesar smed de tre i ilden. De blev bundet, og de blev kastet ind i ovnen, hvor det var allervarmest. Når Guds folk bliver forfulgt, så bliver de bundet. De bliver lænket. De får ligesom håndjern på, eller reb på, eller hvad det nu end måtte være nogle ting. Man bruger til at holde dem fast, så de ikke kan slippe væk fra den dom, som uretmæssigt eller uretfærdigt de bliver dømt med. Men lad os se Guds evne til at befri dem fra den her nye verdensorden. De blev smidt i ovnen, og de bedste soldater, de lå nu døde ved siden af, og våbne, de var magtesløse over for Guds folk. Når de befinder sig i ovnen, de tre venner, så brænder faktisk deres reb op, som de blev bundet med. Hvis vi ser i vers 24 og 25, så står der, pludselig blev kong Nebukadnesar forfærdet, og han sprang op og spurgte sine ministre, var det ikke tre mænd, vi kastede bundne ned i ilden? De svarede, jo, det var konge. Han sagde så, jamen jeg ser 4 mænd gå frit omkring i ilden. De har ikke lidt nogen skade, og den fjerde ser ud som en Guds søn. And the form of the fourth is like the Son of God. We cast in 3 men, now there are 4. How can this be? Said Nebuchadnezzar. 3 mænd derind, og nu er der 4, og så sagde Nebukadnesar, hvordan kan det være? Hvordan kan det lade sig gøre? Jesus vil stå ved din side, når du står over for dødsstraffen. Jesus vil opretholde dig og udfri dig,
når du står over for døden, fordi du nægter at tilbede efter de love, der bliver oprettet eller bliver lavet i landet. Det er et fantastisk vidnesbyrd omkring Guds kærlighed og et vidnesbyrd om Guds omsorg for sine børn. Vers 26. Så gik Nebukadneser hen til døren ind til ovnen med flammende ild og råbte: Shadrak, Meshach og Abednego, Gud den højestes tjenere, kom ud og kom herhen. Shadrak, Meshach og Abednego kom ud fra ilden. De var ikke kommet noget til. De var i frihed igen, og mens de var der i ildovnen, så talte de med Kristus, i det han var hos dem i deres prøvelse. Vi behøver ikke være bange, når vi er under prøvelser, fordi der vil vi have et meget tættere bånd til Kristus, end vi nogensinde har haft før. Så vi har faktisk brug for at gå igennem de her oplevelser med prøvelser. Vi er nødt til at lære at have tro på Gud, som en stærkere tro end den, vi har nu. Og der kommer en tid, hvor al den øvelse, alle de ting, vi har været igennem livet, de her erfaringer, vi har haft, de vil så komme, dem vil vi kunne bruge, når nu vi står i den tid til sidst, hvor vi skal være trofaste over for universets hersker, som er Gud. Så har vi vers 27, og satraperne, fyrsterne, statholderne og kongens ministre, alle de her samme personer, som var der til at implementere den nye verdensorden og støtte den, nu er de der, og de ser på de her mænd, som er ved Guds nåde og Guds kraft, så har de faktisk overvundet den nye verdensorden. De kan ikke længere bruge deres nye verdensorden. Og de er meget forundret over, at Gud kan kaste den nye verdensorden til side. Men vi har de her satraper og fyrster, vi har militæret, vi har advokaterne, som har lavet den her nye lov. De er alle sammen samlet, og de så de her mænd, hvis legemer ilden ikke havde fået magt over. Og håret på deres hoved var ikke afsvedet. Deres kapper var uskat, og der hang ikke brandlugt ved det. Hvilken fantastisk erfaring, som Daniels 3 venner havde. Kan I forestille jer at komme gående ud af den brændende ovn i live, efter den er hedet op til 7 gange temperaturen, den plejer at være. Og militærets stærkeste mænd, de var omkommet af varmen, der var, da de skulle kaste Daniels 3 venner i. Og de her mænd, de kommer gående ud af den her ildovn, uden overhovedet at lugte af røg eller et hår så meget, som er krøllet på deres hoved. Hvilket vidnesbyrd om Guds magt og hans magt til at udfri sit folk. Ikke bare på Nebukadnesers tid, men også i endens tid. Vers 28. Så sagde Nebukadneser: lovet være Shadraks, Meshach og Abednegos Gud, som sendte sin engel og reddede sine tjenere, fordi de satte deres lid til ham og overtrådte kongens ordre. De ville hellere prisgive sig selv, end dyrke og tilbede nogen anden Gud end deres egen. Og prøv at lægge mærke til de ord, som Nebukadneser siger her. Han sagde, at de prisgav sig selv, så de ikke tilbad nogen anden Gud end deres egen. Det er jo et fantastisk princip. Ingen gang ens liv skal være så vigtigt som ens loyalitet over for Gud. Vi kan ikke ofre vores loyalitet over for Gud i et forsøg på at overleve landets lov eller straffen, som kommer af at overtræde landets lov.
Du og jeg, vi er nødt til at implementere det her princip i vores liv. Vi er nødt til at være lydige over for Gud, uanset hvad konsekvenserne er. Når vi gør, hvad Gud siger, så kommer der konsekvenser, men det burde ikke have betydning for os, fordi vores penge, vores familier, vores hjem, ja selv vores liv, det er ikke lige så vigtigt som vores loyalitet og vores karakter. Det er det, som gør forskellen i de sidste tider. Det er vores karakter, som kommer til at tælle, intet andet. Ingen økonomisk eller økumenisk magt kan overvinde eller udkonkurrere den karakter, som er forenet med Kristus. Der er ikke nogen politisk bedrift, som kan overskygge den karakter, som er forenet med Jesus. Hvis vi vil overleve i de sidste tider, hvis vi vil overleve trængselstiden, så er vi nødt til at have Daniels karakter, og den karakter, som hans 3 venner havde. Vers 29, så siger han, denne befaling udsteder jeg til alle folk, stammer og tungemål. En hver, der udtaler en forhåndelse mod Shadrach, Meshach og Abednegos Gud, skal sønderlemmes. Han havde ikke virkelig ændret sin karakter her. Han siger, at den, der taler imod himlens Gud, han skal sønderlemmes, og hans hus skal lægges i grus, for der er ingen anden Gud, der kan redde som han. Og så kan man undre sig over, om Nebukadnesar nogensinde ville fatte, hvem Gud var. Men det gjorde han faktisk. Hvis man har læst Daniels bog, så ved man, at på et tidspunkt så forstår han det ordentligt. Men Nebukadnesar, han var lige så afstraffende over for dem, som ikke ville adlyde den sande Gud, som han havde været over for dem, der ikke ville adlyde hans falske Gud, og han adlyde hans lov. Nebukadnesars karakter, den var virkelig nødt til at, og der skulle arbejdes med hans karakter. Men det var stadigvæk efter Guds forsyn, at han ville bringe lys til Nebukadnesars sind. Og Gud havde lige vist Nebukadnesar noget helt fantastisk. At Gud han faktisk er mere magtfuld end kongen. Kongen er ikke Gud, kongen er et menneske. Og derfor har han ingen ret til at tvinge sin lov om tilbedelse over for folket i forhold til hans ønske om globalisering. Han havde ingen ret til at lade det gå ud over folks, eller ødelægge, at folk skulle gøre vold på deres samvittighed for at følge lovene. According to your understanding of God's will is the ultimate freedom that any human being can possibly have. Den ultimative frihed, man har, det er at kunne tjene Gud efter en samvittighed. Og det er også det, man vil komme til at miste muligheden for i de sidste dage. Så vi må huske på, at Gud har en vigtig Gud har noget vigtigt, vi skal lære, det er, at vi skal lære at leve efter Guds principper. Fordi ellers så vil vi ikke kunne stå fast, og vi vil lade os rive med af enhver form for ny ting, der kommer ind fra højre. Enhver fristelse for djævlen vil vi have nemt ved at give efter for, hvis vi ikke lever efter Guds principper. Globalister, de bruger enhver aspekt i samfundet til at fremme deres mål, og de koncentrerer folk i byer, de indstifter et fælles sprog, de sørger for systemer, der skal give mere sikkerhed, og de taler om klimakontrol, og de styrer mad, fødevarer, og de styrer uddannelse, og de vil til sidst også styre tilbedelse. Og de er faktisk, de forfølger faktisk dem, der er imod dem. Men Gud har brug for, Gud har som modsvar en profetisk stemme, og han ønsker at vinde sjæle gennem
gennem krisen, også fjendens folk. Gud ønsker at vise sin store magt til at kunne frelse og frelse fra menneskets magt. Så globalister, de forfølger faktisk dem, som ikke går ind for deres agenda, men Gud, han skal nok befri dem. Guds folk er uskadet fra krisen. Deres hår, Daniels 3 venner, deres hår lugtede ikke engang af røg. Og vi har vers 30, hvor der står, at kongen forfremmede Shadrach, Meshach og Abednego gennem høje stillinger i provinsen Babylon. Så med andre ord, Gud, han gør dem herskere sammen med ham. Og alle dem, som kommer til at overleve den sidste krise, vil blive herskere sammen med Gud på hans trone. Og det er vigtigt, at vi ikke søger verdens ambitioner. Vi skal søge himlens Gud, hvor vi skal herske med sammen med Gud. Og igennem evighedens endeløshed, så vil vi aldrig nogensinde blive udsat for fristelserne, og vi kommer aldrig til at blive udfordret i forhold til at være loyale over for Gud. Vi er nødt til at leve efter Guds principper. Vi må opleve hans nærvær i vores liv, og ellers vil vi blive forvirret af de ting, der kommer om endetiden. Vi vil blive overvældet af globaliseringen og alle de ting og angreb, der kommer. Det vil føles som om, at det er umuligt at overvinde de her angreb. Men Gud siger til os, at hvis vi er trofaste over for ham, bare en sjæl, der er trofast over for Gud, man er meget stærkere sammen med Gud, end al den militære magt og love og alt, der ellers findes på jorden. Og Gud, han vil udfri en sjæl, der er en person, der er trofast over for Gud. Og jeg ønsker, at Guds trofasthed skal hvile i mig, så jeg ikke giver mig, så jeg ikke på nogen måde vil gøre mig selv uren. Ikke kun over for Gud, men også over for mennesker. Jeg ønsker at være trofast over for Jesus Kristus. Ønsker du ikke også det samme? Det håber jeg. Det er min bøn. Lad os bede sammen. Father in heaven, we are thankful for the story of Shadrach, Himmelske Far, vi takker dig for historien om Shadrach, Meshach og Abednego, fordi det er en profetisk type på de sidste tider. Det viser os målet for globalisering, og det giver os en masse detaljer, som viser, hvad der kommer til at ske, og hvad der kommer til at ske, og hvordan det kommer til at ske. Himlens Gud, vi forstår, at den bogstavelige historie med det, der skete med billedstøtten og Daniels 3 venner, det er et billede på den åndelige kamp, der kommer til at ske i de sidste dage. Kære far, gør os trofaste, gør os til de mennesker, som vil elske dig og være loyale over for dig mere. Ja, at vi er mere trofaste, og at vores liv ikke er lige så vigtigt som vores loyalitet over for dig. Lad os være villige til at opgive vores liv for Kristi skyld. Vi takker dig, og vi beder i Jesu navn. Amen.